må være dit sidste løb her for, som, som professionel cykelløber eller cykelrytter, eller næstsidste i hvert fald. Hvordan bliver det? Det bliver ved modet, men jeg glæder mig helt vildt til at komme ud og, og give den gas sammen med drengene. Hvad håber I på? Vi går også der vinde helt sikkert. Vi har vist i år, vi er klart det stærkeste hold i Danmark, og hvis det spiller for os i dag, så, så kører vi også mere om, om Dannebrog. Hvem er det, der skal gøre det for jer? Jamen, vi har flere at skyde med. Folk har kørt virkelig godt, og, og Niklas Larsen og, og Rundenberg og Julius. Og vi har mange heste at spille på, men vi vil gerne ind i en større gruppe, tror jeg. Hvad hvis det bliver dig selv? Så pensionerer du Dannebrogstrikon, eller hvordan? Ja, det bliver vel første gang, at den ikke kommer til at køre igen. Jeg tror ikke, hvis jeg vinder i dag, så, siger, så kan det godt være, at jeg skal overveje, om jeg skal, skal tage en sæson mere. Skal du så have en snak med Gummi, eller hvad tænker du? Ja, så kan det godt være, at han skal åbne kistebunden, hvis det er, det bliver aktuelt. Tak skal du have.